og velkommen til en challenge, og jeg skal lave en pizza challenge sammen med min søster og min kusine. Ja. I har måske set en slet challenge. Ja. Altså det her, det går ud, den her challenge går ud på, at vi skal lave pizza med alle mulige mærkelige ting. Så skinke, det er jo bare normalt. Fra normalt på pizza til mærkelige ting på pizza. Så skinke, så noget der hedder smørbart med kyllingsalat og bacon, pickles, cocktailpølser, chokolade, polchokolade, fetaost, ananas, pepperoni, skumfiduser. Og så har vi allerede startet med at have tomatsauce og ost på, men hun kan ikke lide ost. Så hun håber på, at hun ikke får fetaost. Så der kommer fra. Så skal vi ikke bare begynde? Mig starter. Lykke starter. Ej, du starter sidst. Cocktailpølser. Yes! Okay, og man må selv bestemme, hvor mange man har på. Så er det mig. Jeg tror bare, jeg tager en. Så er det mig. Nej, du skal have mere nu. Det er mig? Ja, det må du bestemme. Du må også gerne tage 2 på. Min tur. Jeg har her. Pepperoni! Chokolade. Jeg skal have Så ikke flere, Alberte. Var det egentlig? Ej, nej, sådan der. Flot. Min pizza. Sådan der. Perfekt. Det var lige det, jeg ville have. Pepperoni. Jeg har lavet en stjerne. Ananas. Hun fik Min ananas. tur. Det er min tur. Jeg har skåret. Hun fik ananas. Det er sygt snyd. Altså, jeg var bare lidt dårlig. Du har fået det her. Hvor klamt. Bare brun til. Jeg tager den her i stedet for. Jeg tager en til. Hvor klamt. Jeg Det er mig. Der skal der lidt mere på end det der. Jeg er på. Så tager du en klat mere på. Der er bacon i hvert fald. Jeg hader bacon. Jeg har fået skinke. Skinke og chokolade. Prøv lige at se alt det her. For klamt, altså. Så tag bare med hænderne. Ad. Sådan der. Føj. Så lykke. Marshmallows. Yeah. Hun fik det, hun ville have. Du tager en. Hun har bare fået den gode. Fetaost. Nej. Fetaost. Nej. Føj. Jeg vil hellere have haft det der. Fetaost. Jeg skærer dem lige i stykker. Jeg hader fetaost. Klam. Lægger de lige Jeg har rundt kun omkring. fået en god ting. Helt ærligt. Og så får jeg det dårlige. Du. Ups. Og det her er mega ulækkert. Jeg frygtede bare for fetaost. Og så er det mig, jeg frygtede mere. Jeg tænkte faktisk. Er der flere tilbage at vælge imellem? Nej. Så nu skal de lige i ovnen, og så filmer vi bagefter, når vi skal spise den. Så vinker I lige. Se. Skal have lidt mere, ikke? Okay, nu er vores pizza kommet ud af ovnen, og Lykke starter med at smage. Kan du fortælle, hvad der er på din pizza? På min pizza er der ananas, marshmallows og cocktailpølser. Må vi se, hvor lækker den smager? Det skal også i skumfidusen med. Er det god? Så er det Bertie. Jeg har fået fetaost og så noget bacon. Bacon, kyllingsalat. Ja, og så har jeg også fået pepperoni. Okay. Se, hvordan den her smager. Hey. Jeg synes, du smager lidt udenom det der salat der. Du skal i midten. Jamen, jeg tager 2 bidder af, altså. Kom så. Jeg er varm.
Jeff, der er også fetaosten med. Smager det godt at være. Gør det? Ja. Så er det mig. Ja, vi skal lige lade hende tage en bid med fetaost, ikke? Fetaost. Okay. Så er det mig. Jeg har fået chokolade, pickles og skinke på. Men den ser ikke god ud. Ej, det smager godt med fetaost. Så det ikke. Nej. Lykke mig at smage din. Jeg bliver lidt Jeg fik ikke nogen pickles på, så. Så tager du en bid med pickles. Der var lige en, der faldt af. Så tager en af de andre. Lykke mig gerne smage din. Må du smage godt med fetaost på. Men du skal spise det. Jeg glæder mig til at få min anden pizza. Lykke, hvad vil du sige, hvor god din pizza smagte fra 1 til 10? 10. Der er 1 til 10. 5. 1. Er I færdige? Ja, tak for at I stod med. I må meget gerne subscribe og like. Ja, så kæmpe stor like. Og tryk på like-knappen. Hej hej. Hej hej.